Jeg skal ind i byen. Jeg skal ind og have nogle våben før. Han laver jo alt muligt. Jeg vil godt stå venstre. Og have mig en våben. Venstre. Det var højre. Venstre. Præcis. Så kører du off. Ja, ja. Den er altså his i den slæd her. Hvad kalder man? Jeg dingede en af dem. To tilbage. En tilbage, Matti. Han står lige derom bag stenen. Gate cover mig, okay? Jeg løber frem og kaster en nade. Jeg er længe løbet frem. Nice. Fuck. Nice. Få liv, Matti. Vi healer. Kommer ind mod mig nu. De kommer ind mod dig nu, ja. Jeg blev skudt i rygsøjlen. Døde du? Ja, det gjorde jeg fandme. Kommer nu. Fucking gik efter mig. Slap af. Fucking exit, man. Jeg gider ikke engang fucking have min XP til det. Fuck, det er klamt, det der.